Goddag. I dag er det jo den 1. december, og vi er gået ind i julemåneden. Det vil vi da gerne markere på TV Bornholm, så derfor har vi lavet sådan en lille julestue, hvor vi skal høre lidt om nogle nisser, og vi skal også høre en enkelt sang. Og til den ende har jeg fået nogen til at hjælpe mig, og det er Kenneth Lenz, som sidder her over med guitaren. Og det er ham, der skal sørge for at slå på de rigtige strenge, så vi kan rigtig komme i julehumør. Lad os høre, kan du slå på strengene? Det gik lige. Det gik lige. Ja, og så har vi også en der skal fortælle os lidt om nisser. Ingen jul uden nisser, og derfor har vi inviteret Mona i studiet. Og Mona sidder her og er klar til at fortælle os alt muligt om nisser, som vi jo ikke ved ret meget om i forvejen. Men vi har også inviteret en masse børn, og det er 3. A på Årgangsskolen, som sidder her og ser så glade ud. Må jeg se, om I kan se glade ud? Ja. Det kan I godt. I skal også synge lidt. Men inden vi starter, så har jeg en opfordring til vores seere, så jeg tror, jeg vil gå tilbage her. Det er sådan, at vi jo har det lidt tomt på væggene her i studiet. Det kan man jo se. Og derfor vil vi gerne opfordre børnene på Bornholm til at tegne nogle juletegninger, som vi kan kigge på, snakke om og hænge op på væggen. Sådan er det. Men nu skal jeg ikke blande mig ret meget mere, fordi jeg ved, at vi er meget spændte på, hvad nisserne er. Er vi ikke det? Jo. Ja, hvad nisser er for noget. Og Mona går straks i gang med det. Ja. Bare rolig, Mona. Den bog, jeg har her, hedder Nisser i hverdag og fest. Og det, vi ikke vidste om nisser før, det får vi nu at vide her i. Det første, den fortæller om, det er faktisk, at man har vidst, at nisser har eksisteret lige så længe som mennesker. Det første, der er skrevet ned om nisser, det er fra omkring år 400. Så det er meget gammelt. Og der er et meget gammelt træsnit her, sådan en lille statue, som viser, at nisser de havde den størrelse. Og der står nemlig på statuen, at det er den rigtige størrelse. Så man ved altså, at nisser har eksisteret næsten lige så længe som menneskerne. På de billeder, vi kan se her, det er ham, der har lavet bogen. Han har haft god kontakt med nisserne. Og det er jo ikke alle mennesker, der har det. Nisserne bestemmer nemlig selv, hvem de vil i forbindelse med. Og ham her, han har altså været sådan, at nisserne havde lyst til at kende ham. Er der nogen af jer, der har set en rigtig nisse? Ja, det er der mange. Det er nemlig især børn, der ser nisserne. Nisserne er cirka 15 cm høje, så det er ikke sådan nogen, man lige nemt får at se. Og de ville helst færdes ude, når der er sådan en lille smule mørkt, sådan hen omkring, når solen lige er gået ned. Derfor er det også, at man har svært ved at se den. Og voksne, der ser en nisse, de regner tit med, at det sikkert bare var en mus. De tænker slet ikke på, at det er en nisse, for voksne er ikke så sikre på, at nisser eksisterer. Her er et billede med en vægt, hvor I kan se, at her står, at det er en velvoksen nisse. Han vejer cirka 300 gram. Det er lidt mere end sådan en mælk, I får i skolen. Og hans kone, som I kan se på den anden vægt, det er sådan en brevvægt, hun vejer lidt mindre, et sted mellem 250 og 275 gram. Så hun er altså heller ikke sådan rigtig stor. Her har vi så et billede af Europa. Kan du, Michael, vise mig, hvor Danmark er på det kort her? Der har vi Danmark, ja. Og så har vi resten af Europa med Norge og Sverige, England og ned i syd. De røde pletter, det viser der, hvor man ved, at nisserne de holder til. Og så kan I godt se, at når man kommer ned i det her område, Frankrig og Italien, der findes nisserne slet ikke. Her er der en nisse, som har sat sig og vist det der lille område her, det hedder Holland. Og i Holland, der har man sådan nogle pletter sat af, hvor man kan se, hvor de forskellige nisser er. Og det kan vi også, hvis I kigger på Danmark, så kan I se, at næsten hele Danmark, der er der røde pletter. Desværre så ser det ikke ud til, at der er røde pletter på Bornholm.
Men når I nu har set nisserne, så burde der jo i hvert fald også være en plet derovre. Vi skal hver eneste dag, så skal vi snakke lidt om, hvad vi ved helt præcist om nisserne. Og nu i dag, så har vi altså fået at vide, at de er næsten lige så gamle som menneskene, men har skrevet ned om dem for 1500 år siden, og man har en statue af dem, som er over 1000 år gammel. Og her kan I se på kortet, hvor de findes. Og så synes jeg, vi skal læse en af de historier, som der er her i bogen. Og så skal jeg fortælle jer videre om nisserne og deres rigtige liv i morgen. Så den her nissefortælling, den hedder nummer 1. I et lille hus midt i en stor mørk skov boede en fattig kulsvier. Han havde kone og 6 børn og en enøjet sort kat. Den skulle holde mus og rotter ude. Der var køkkenhave og blomsterhave ved huset. Der var 2 magre geder og en gris, som gik i en fold. Men familien kunne knap skaffe sig føden, selvom de alle sled fra morgen til aften. Under tiden sukkede konen opgivende. Hvordan skal vi dog klare tilværelsen for os og vores børn? Og kulsvigeren rystede på hovedet. Han så heller ingen udvej, for han kunne umuligt arbejde hårdere, end han allerede gjorde. En dag, da han var på vej fra en streng arbejdsdag, så han sin kat komme springende med en rotte i munden. God mis, sagde han. Men blev så overrasket stående og stirrede på kattens bytte. Rotten havde ingen hale. Det var slet ikke en rotte, men noget, der lignede en dukke. Kulsvigeren fik fat i katten, trak den hårdt i halen og klemte den om kæberne, til den modvilligt slap sit bytte. Det var en nissekone. Hun lå bleg og livløs på jorden med nogle bloddråber på kinden. Hun er død, tænkte kulsvigeren og tog hende med ind i huset. Alle i familien kiggede forundret på den døde nissekone. Så lagde de hende i en lille æske, som var foret med vat, og stillede hende op på et skab, mens de spiste aftensmad. Bagefter ville de drøfte, hvordan hun skulle begraves. Men pludselig opdagede de, at æsken var tom. De stirrede mistroisk på katten, men den lå stadig hen ved ovnen og så både såret og bitter ud, fordi kulsvigeren havde taget nissekonen fra den. Så opgav de at spekulere på det skete og gik i seng. Midt om natten blev kulsvigeren vækket. En eller anden trak ham forsigtigt i øreflippen. Det var en nisse. Du har reddet min hustru, sagde nissen. Jeg vil give dig en belønning. Din kone var jo desværre død, sagde kulsvigeren. Nej, hun lod bare som om, sagde nissen. Nu er hun frisk igen. Hvad ønsker du til gengæld? Kulsvigeren kunne ikke lige på stedet finde på det rigtige ønske, så nissen gav ham en lille fløjte. Ved at blæse i den, kunne han sidenhen komme i forbindelse med nissen. Resten af natten drøftede kulsvigeren og hans kone, hvad de skulle ønske. De blev enige om, at et enkelt ønske, det var alt for lidt. For de havde en helt lang liste. Næste dag tilkaldte kulsvigeren nissen og spurgte, om han ikke kunne få 3 ønsker opfyldt. Nissen så betænkelig ud. 3 ønsker, det er ikke bedre end 1. Tværtimod, så kan det bringe ubehagelige ting med sig, sagde nissen. Kulsvigeren holdt fast ved sine 3 ønsker. Godt, sagde nissen. Hvad er dit første ønske? Jeg vil gerne have et guldæg, for så bliver jeg rig. Nissen så betænkelig ud. Rigdom, det bringer nu ikke altid lykke, sagde han, men så gav han alligevel kulsvigeren det guldæg. Kulsvigeren og hans kone, de dansede rundt af glæde, og det blev besluttet, at kulsvigeren med det samme skulle gå ned til landsbyen for at sælge det. Men der var ingen i landsbyen, som havde råd til at købe et guldæg. Kulsvigeren fik det råd at tage til købstaden og så sælge ægget til en guldsmed. Han drog straks afsted. Han kunne være gået af landevejen, men det var han alt for utålmodig til, så han skød genvej igennem et sumpet terræn. Han kendte det godt. Af iver og glæde så tog han ind imellem et par dansetrin. På et tidspunkt så tog han sig ikke i jagt. Han snublede og faldt i et vandhul. Der var mosebund, og jo mere han kæmpede for at komme op, des værre sad han fast. Han fik en arm fri, og så blæste han i sin fløjte. Vandet stod ham til halsen, da nissen nåede frem. Hjælp mig op, råbte kulsvigeren fortvivlet.
Det er dit ønske nummer 2, sagde nissen. Han udstødte et gennemtrængende signal, og lidt efter stod 6 andre nisser hos ham. De gik i gang med at fælde et træ, og det væltede så tæt ved kulsvigeren, at han kunne trække sig op på det. Han så herrens ud. Pløret var hans tøj, men han takkede nissen og gik videre. Næste dag nåede han købstaden og fandt en guldsmed. Guldsmeden kiggede mistroisk på den snavsede kulsviger med det kostbare guldæg. Han bad kulsvigeren tage plads, og så lod han, som om han undersøgte ægget nøjere. Samtidig så han sit snit til at sende bud efter politiet. Og et øjeblik efter var kulsvigeren blevet anholdt og slæbt i forhør. Betjentene ville vide, hvor han havde stjålet guldægget. Og kulsvigeren fortalte straks, hvordan det hele var gået til. Men det hjalp ham ikke. Forhørslederen var en utiltalende og beregnende person, som naturligvis aldrig havde set en nisse. Kulsvigeren blev sat i fangehullet og fik lov at sidde der i flere dage. Til sidst så troede han, at han aldrig ville slippe ud. Og det var nok heller ikke helt forkert. Han blæste i sin fløjte, men måtte vente i næsten et kvarter, før nissen kom. Du må hjælpe mig ud herfra, bad kulsvigeren. Det er dit 3. ønske, sagde nissen, og lovede at hjælpe. Han opsøgte så en anden nisse, der boede i byen hos en sagførerfamilie. Sagføreren var en god og rar mand, og havde derfor en vis forbindelse med sin husnisse. Sagføreren lovede at se på kulsvigerens sag, og i løbet af nogle dage havde han protesteret så kraftigt over politiets metoder, at kulsvigeren blev sluppet løs. Men guldægget fik han ikke med. Det skulle opbevares, indtil den, det var stjålet fra, meldte sig. Tomhændet og ulykkelig gik kulsvigeren hjem. Hans familie var dog ved godt mod, for nisserne de havde hjulpet dem. Kort tid efter at kulsvigerens besøg, fik kulsvigeren besøg af en fremmed skovejer, som tilbød ham arbejde som skovfoged i sin skov. Den nye stilling betød langt bedre kår og mindre anstrengende arbejde for kulsvigeren. Det var derfor en lykkelig familie, som drog fra det gamle hus. På vejen tog de afsked med nissen og takkede ham for den hjælpsomhed, han havde vist, trods alt. Og I har lært, at det ikke er den store rigdom, der fører til lykke, sagde nissen snusfornuftigt, da han vinkede farvel. Det var den første historie. Det var nok noget om ikke at være for grådig. Spørgsmålet, vi skal synge en sang, der ikke har så meget om jul, nu vi er i gang. Hvad med de 24 røvere? Der er jo 24 dage til jul. Er I klar? Ja. Sidste nat klokken 5 bankede det på døren til det lille liv. Stod op, lukket ind, 24 røver og 10 flasker gin. De sagde, gamle dreng, skynd dig nu, ellers skub ind i ting. Ellers så bliver du slut, for vi skal have et lille hudminut. Så drak de, det var kaffe, de blev fulde, alle 24 røver. Og Charles skovlede ind, 100.000 kroner og en halv flaske gin. Nu står jeg her som en tegnedreng, og de 24 røver er gået i seng. Nu blev den 2. december, og vi har stadigvæk ikke nogen tegninger på vores vægge, men det kan jeg jo godt forstå. For efter vi gik hjem i går, så siger Kenneth til mig, du glemte sørge at fortælle, hvor du skulle sende dem hen, og det er klart, så får vi jo heller ikke nogen. Og det vil jeg så gøre skaden god igen. Og hvor er det, vi skal sende dem hen? Er det på TV Bornholm, ikke? Ja. Ja, og det er Storegade 30 3700 Rønne. Og derfor har vi ikke fået nogen til i dag. Men det skal du alligevel ikke afholde os fra, i hvert fald at få en historie, og heller ikke at få lidt musik. Og jeg tror, Kenneth, du skal starte op, og vores gæster her skal have lov til at synge. I en skov, en hytte lå. I kan den bedre end jeg, men vi prøver. Den skov en hytte lå, nissen gennem ruden så, og han kom på lette tog, bankede derpå. Nisse hjælp
Ja, så kigger I herhen i bogen igen. I går, der hørte vi om, hvor nisserne de bor i Europa. Det er mest her i Nordeuropa, de eksisterer. Og hvis vi kigger på Danmark, så kan vi jo se, at vi er heldige, at vi har nisser næsten over hele Danmark. Men i dag skal vi kigge lidt mere på, hvordan nissen virkelig ser ud. Og det er først et billede af skovnissen. Der findes forskellige slags nisser. Og skovnissen her har stillet op for tegneren. Og derfor kan I se på hans ansigt, at han har knibet øjnene meget i. Det er ikke fordi han er vred, men det er lidt slemt for nisser at stå i fuldt dagslys. Så derfor har han rynket brynene sådan ned over øjnene. Han er ikke sådan vrisen. Se, det her er en nisse, der er 275 år, og det er det er det, der hedder en nisse, der stadig er i sin bedste alder. Det er sådan en, der er på alder med jeres far derhjemme, sådan i sin bedste alder. Nissen er 15 cm høj, og det er altså uden huen, så huen den gør ham lidt højere. Og I kan se, at han har en blå skjorte på, og han har et bælte omkring livet. Og der, hvor han har drejet sig, der kan I se, der hænger sådan en lille pose eller pung ved bæltet. Og der har han værktøj i. Det er sådan et værktøj, han kan få brug for. Og han har også på fødderne nogle støvler, og det er nogle støvler, der er lavet af bark. Men det får vi se lidt senere. I kan se, hvordan hans fødder vender en lille smule indad, og det er meget praktisk, fordi så kan nisserne opnå en meget større fart. Herovre ved siden af har vi så en nissemor, eller en nissekone. Hun er sådan lidt ældre. Hun er 346 år, så hun er sådan ret gammel. Nisser bliver ikke mere end 400 år. Men til gengæld så er de er børn indtil de er over 100. Så der er nogle år at tage af. Hende der kan I se, hun har også nissehuen på, men farverne, de er helt anderledes dæmpede. Og det er altså for, at hun skulle kunne færdes mere sikkert i skoven. Så har hun farver, der minder lidt om bladene og barken og alt det, der er omkring hende. Og vi går om på næste side, og der kan I så se, der er en menneskehånd, som holder nissens skjorte. Og det er sådan en lille blå skjorte, og bukserne de er sådan brungrønne, og han har seler på, så han ikke går hen og taber dem undervejs. Og nisserne, de laver deres sko af birkebark, og nogle steder, der bruger nisserne altså træsko. Det er der nok nogle af jer, er der ikke nogen, der har set billeder af nisser med træsko på? Jo, det tænkte jeg nok. Og der er nissens røde hat. Den kan I se, det er meget tydeligt. Den er sat op der. Og på den næste side, der er et nærbillede af nissens øjne. Og I kan se, at han har mange rynker omkring øjnene. Det er altså, fordi han smiler så meget. Når man smiler meget, så får man rynker omkring øjnene. Så hvis I har en farmor derhjemme, eller mormor, der har mange smilerynker, eller rynker omkring øjnene, så kan I spørge hende, om ikke hun har fået det med at smile. Det har hun sikkert. Det har nissen i hvert fald. Men han kan altså meget hurtigt også selvfølgelig blive vred, og så kan hans øjne skifte udtryk meget hurtigt. På det sidste billede, der er på den side her, der ser jeg, hvordan nisserne de hilser på hinanden. De siger goddag og farvel ved at gnide næserne mod hinanden. Og nisserne siger selv, at det gør de for, at de får lejlighed til at se den, de skal hilse på, dybt i øjnene. Fordi nisserne kan se helt i bund i øjnene. De kan se helt ned og se, hvordan man er som menneske. Og derfor vil de gerne tæt på og kigge dybt i øjnene. Og nisser, der hilser på hinanden på den måde, de har jo heller ingen hemmeligheder for hinanden, når de kan læse langt ind i sjælen, hvordan de har det, og hvad de tænker og føler. På den næste side, der kan I se, hvordan nissen har gavn af sin fine dragt. Der har vi en ørn, og ørnen, eller i hvert fald jeg ved ikke, om det er en ørn, det kan også være en falk, i hvert fald en rovfugl. Og den kunne meget nemt komme til at slå ned på nissen, som vi hørte i historien i går, hvor katten slog ned på nissemor. Men
på grund af nissefars meget klare farver i hatten og i trøjen, ja, så tager sådan en falk eller en ørn, den tager ikke fejl. Og det gør uglen heller ikke. De kan tydeligt se, at det er en nisse, der går der. Og nissen er jo ven med alle. Den har enkelte fjender. Den har rotten og hugormen og skovmoren. Men den værste fjende, det er altså katten. For katten, den er opdraget hos menneskene, og den har ikke rigtig respekt for noget. Vi skal i dag læse en lille kort nissehistorie. Det er nummer 2 i vores bog her. I en gammel vindmølle i Nordholland boede der en nissefamilie. De var gode venner med mølleren. Han havde nemlig engang frelst nissemor fra at blive malet til mel, da hun var faldet ned til møllestenene. I kender godt sådan nogle møllesten, der kværner mel, kornet til mel. Desuden så satte mølleren tit mælk og skåle med mel frem til nisserne. Til gengæld så brugte de deres evner til at forudsige vejret og gav mølleren mange nyttige advarsler, når det trak op til storme. Så kunne mølleren nå at tøjre møllevingerne, sådan at møllen ikke løb løbsk. Og det er noget, der er enhver møllers skræk. Hvorfor det? Hvorfor må møllen ikke rigtig løbe løbsk? Hvad sker der så? Hvad er det, der kan løbe løbsk på møllen? Kan den ryge? Det er vingerne, der kan fare så hurtigt rundt, at de måske ligefrem kan rykke møllen i stykker. Hvis nogen i møllefamilien blev syg, så dukkede nissen op og lagde en lille rynket hånd på den syges feberhede pande. Han skaffede også lægende urter, og resultatet blev som regel, at patienten hurtigt kom sig. Alt gik for så vidt godt hos mølleren. Det var en flittig og hårdt arbejdende familie, men børnene var flinke til at hjælpe til, og sorger og bekymringer, de var ret få. Lige indtil nogle misundelige folk i landsbyen begyndte at tale ondt om mølleren. De påstod, at han drev sort magi og stod i ledtog med den onde selv. Mølleren forsvarede sig mod de mange beskyldninger ved at henvise til, at hans eneste forbundsfælle, det var nogle rare og hjælpsomme nisser. Der var en del af landsbyens folk, som ikke troede på nisser, og som ikke ville godkende den forklaring. Det måtte være højere og farligere magter, mølleren stod i ledtog med. Men en ung, begavet pige, som var datter af nogle af de folk, der var ret mistroiske, hun fattede så stor interesse for al den snak om nisser. Hun gav sig til at tegne og forme en figur i ler. Hun lavede en smuk lille statue af en nisse med et tyndebånd. Hun fik brændt figuren i bagerens ovn og stillede den så op i sin have. Figuren fremkaldte beundring og glæde hos de nisser, som kom forbi, og de sørgede for, at det kom til at gå pigen og hendes familie godt. Forældrene, de havde jo ganske vist været imod mølleren og nissesnakken, men nu så de beviser på, at nisserne kunne være venligsindede og lykkebringende, og derfor begyndte de også at forsvare mølleren. Og snart var stemningen i landsbyen vendt til møllerens fordel. Heraf opstod der for øvrigt den fejlagtige tro, at man er godt hjulpet og ven med nisserne, hvis man bare stiller en nissefigur op foran sit hus. Sådan en figur er imidlertid ingen garanti for nissernes venskab. Der må, som tilfælde med pigen, en virkelig interesse eller næsten kærlighed til, hvis man gør sig håb om at blive en rigtig ven med nisserne. Det var den historie for i dag. Der er nogle tegninger ind, og det er vi da glade for, så vi kan få pyntet vores studie op her, sådan at det helt bliver dækket til jul. Og jeg har en lille nisse siden her siden af mig. Hvad er det, du hedder? Lene. Det er Lene. Lene, vil du lige vise seerne de der tegninger, ikke? Og Niklas, hvad forestiller de? Prøv lige at stikke hovedet frem og se, hvad de forestiller. Det er en lille, der står ved et juletræ på en mark, hvor der er en anden, der stikker op i en høster. Eller sådan. Det er en anden en i en høstak? Nej. Det er en nisse derovre, ja. Det kigger vi så lige på. Og så er der kommet en ting her, Lene. Og du vi sætter op mod kameraet deroppe. Sådan. Så flot. Ik? Og Niklas fortæller højt, klart og tydeligt, hvad det dog er for noget. Det er Katrine, der har sendt os den. Det er en kat, og så er der en hund. Ja, holder de også jul til nogen? Nej. Holder katte og hunde ikke jul? De har dog nissehuer på.
Så det må der være noget af den stil. Og så er der en mere her, og der er jo heldigvis nogen, der har... Det er dig, der er Line Jensen, der har tegnet denne her. Og der kan man så se, hvad det er, fordi der står jo skrevet på, at det er på huen, at det er nissefar og nissemor. Så der kan man ikke tage fejl. Men det kan man heller ikke alligevel, vel, Niklas? Ja. Og så har de sådan et stort træ, hvor der står nissefamilie på. Meget elegant. Den kommer også op og hænge. Og så kommer den sidste her. Og der står lidt tidligt måske. Hvad er der står, Niklas? God jul. Hvad skole går du på, siden du kan læse allerede sådan? På Overgangsskolen, der lærer man sandelig meget. Men vi skal jo også lære noget om nisser her. Og hvis I stadigvæk har lyst til at tegne og sende ind, så er det TV Bornholm, Storegade 30, 3700, Rønne. Men vi skal i gang med dagens historie. Synes I ikke, det er nogle spændende historier, Mona læser for jer? Jo! Ja, sådan er det. Men er du klar til det, Mona? Ja, det er jeg. Jamen, så går vi over og hører dagens historie, og så kravler alle nisserne omkring sig. Ja, Det er så hyggeligt. kom lidt her tættere Værsgo. på. Og det første, vi skal, det er jo altså, vi skal høre lidt mere om nissernes historie. Vi lærer jo også noget af det her, for vi lærer noget om nisserne. Og det sidste, vi hørte om, det var, hvorfor nisserne har sådan nogle klare farver. Det er altså for, at de ikke skal blive taget ved et uheld, blive forvekslet med en mus, og sådan at rovdyr kommer til at snuppe dem. På en af de måder, som nisserne kan slippe væk på, hvis han er nødt til det, i fald der kommer en kat eller et menneske, det er altså ved at løbe. Og som I kan huske, så har nissen nogle fødder, der vender lidt indad, og det kan altså give nissen en meget stor fart. Der er dog en fjende, han har svært ved at slippe væk fra, og det er vipsen. Og vipsen, det er nok også en, han er meget angst for. Han har i hvert fald altid i sit værktøjsbælte en lille krukke, hvor han har noget, der hedder Nux vomica-dråber. Og det er sådan noget, som er en slags brækmiddel, sådan at vipsen ikke har lyst til at stikke. Det skal nok holde vipsen væk. Nå, men det var nissens gang. Han kan løbe så stærkt, at det ligefrem sprøjter omkring ham. Og han er meget omhyggelig, når han løber. Han sørger for at kun at træde på sten og kviste og blade, så man ser faktisk aldrig fodaftryk fra en nisse. Hvis han går i sne, så kan det jo næsten ikke undgås, at han sætter et fodaftryk. Og derfor så har han en fiks lille ting, han gør under sine såler. Han sætter en pind, som går fra hælen til tåen, og så sætter han 2 små pinde på tværs, cirka midt på, og så ligner det et fodaftryk fra en fugl. Og på den måde kan han altså snyde mennesker, så de tror, der har gået en lille fugl der. Han kan altså alligevel blive afsløret, fordi han har en uvane, så når han løber sådan et sted, så selvom han bruger mange kræfter på at løbe, så er han alligevel legesyg. Så han forsøger, når han kommer forbi et birketræ, så forsøger han at ramme birkebarken. Så hvis man ser nogle spor, man tænker, det er da vist en lille fugl, og man så ser hen ved birketræet, der er sådan lidt slimet klat, så er det altså nissen, der har forsøgt at spytte langspyt, og forsøgt i farten at ramme birketræet. Så der afslører han en gang imellem sig selv. Det skal lige siges, at nisser må aldrig gå i andet tøj, end det vi har set. Der er én ting, hvis det bliver rigtig, rigtig slemt koldt, så må han altså godt tage lange, uldne underbukser på. Det er ligesom, det gør I jo også her om vinteren. Og det må nissen altså godt, men han må ikke skifte det yderste ud, sådan at vi ikke kan kende ham. Og så er der nogle dejlige billeder her af nissekonerne og nissepigerne. Og pigernes og konernes dragter er ikke så farvestrålende. De skulle gerne være mere skjulte i græsset og i skoven. Og den pige, der står her, og det er kun en pige, for hun er kun 96 år, og hundnissen, de har nogle flotte store bryster, som I kan se. Som piger har de fine sløjfer i håret, og så er de deres lange tophue. Pigerne har så en nederdel og en lille fin bluse og grå knæstrømper. Og de har sko, som er lavet af birkebark, ligesom nissemandens er. Så kommer huen, og det er det allervigtigste. En nisse uden en hue er ikke en nisse. Og derfor tager nissen aldrig sin hue af. Nogle nisser gør det dog, når de sover, fordi den kan måske være lidt besværlig at have på. Den er nemlig helt massiv. Det betyder, at den ikke er hul, ligesom den
hue, vi har på her, den er helt fast, helt fyldt op indeni. Den er lavet af filt, og nisserne får den udleveret, lige så snart de er så store, at de ikke er små babyer længere. Så får de deres nissehue udleveret, og så har de den på resten af livet. Den bliver selvfølgelig slidt, og så giver man den et nyt lag udenpå. Og hvis nissen vokser og bliver får meget større hoved, end han havde, da han fik den udleveret, ja, så laver man altså en ny. Nissen har desuden det, at han kan, ligesom en gang imellem firebenet, hvis et fireben bliver jagtet, ved I så, hvad der kan ske? Ja. Det ved du, Rolf? Så kan det tabe halen. Ja, og med lidt held, så farer det dyr, som er efter firbenet, det farer på halen og tror, det så er firbenet. Og det er det samme med nissen. Den offrer en gang imellem sin hale, hvis den, eller sin hue, hvis den er virkelig i fare. Men ellers så har den altid sin hue på. Vi skal have den tredje nissehistorie, som foregår ude ved havet. En nissefamilie boede på en bondegård tæt ved havet. Gården var bygget på et dige, der strakte sig rundt om en stor eng, og som ud mod kysten forhindrede havet i at skylle ind over engen. Midt på den vidtstrakte græsmark stod en klynge træer og buske, som holdt en mængde dyr til. Der var et rigt fugleliv med gæs og ænder og fasaner og sangfugle, og en masse harer var der. En efterårsdag kunne nisserne mærke, at det trak op til uvejr. Nissefar sendte sine 2 drenge, som kun var 80 år, ud på engen for at advare dyrene. Lidt efter trak de store flokke af dyr op mod bondegården for ikke at blive omringet af vandet, hvis nu digeporten skulle blive sprængt under stormen. Men harerne var ikke med. De løb stadig rundt på engen, legede tage fat eller stod og pudsede deres ører. Så nissefar han besluttede, at han selv ville løbe ud på engen og tale harerne til fornuft. Men de lå af ham og sagde, at de ikke troede, at nogen storm kunne få havet til at skylle ind over engen. Og selvom vandet skulle stige lidt, så ville der aldrig nå op til deres huler op imellem buskene. For den lille lund, de var i, den lå meget højere end engen. Da nissefar trist til mode løb tilbage til gården, gik vandet ham allerede til over knæet. Og i de følgende timer stod himmel og jord i et. Regnen styrtede ned, og en hudende storm for ind over land. Midt om natten gik vandet hen over digerne, overskyllede engen. Harerne fik vand i deres huller og sprang forskrækket ud på engen, hvor flere af dem sank til bunds og druknede. Da det blev lyst, kunne nisserne se, at den lille lund var blevet forvandlet til en ganske lille ø, hvor de overlevende harer sprang forvirret omkring. Nisserne gik straks i gang med at bygge en stor tømmerflåde. De arbejdede hurtigt og kunne et par timer senere sætte flåden i vandet. Efter kort tids vindstille, som gjorde søsætningen af flåden lidt lettere, var vinden nu sprunget om i den modsatte retning, så nisserne hejste sejl og skød god fart gennem den oppiskede vand. Vandet sprøjtede ind over flåden, og besætningen blev gennemisnet af den kolde blæst. Da de nåede øen, var det endnu lyst. De turde ikke lægge flåden til at frygte for at gå på grund. De råbte til harerne, at de skulle springe i vandet og svømme hen til flåden, men harerne var helt panikslagne og turde ikke nærme sig vandet. Så talte den gamle nisse rigtig dunder til dem. Han beordrede dem til at springe i vandet. Han forsikrede, at selvom de aldrig havde svømmet før, så ville de ikke gå til bunds, hvis de bare bevarede roen og gjorde kravlebevægelser med benene. En ældre hundhare var den første, der tog mod til sig. Den kom velbeholdent over på flåden, og derefter turde den resterende flok også springe i vandet. De blev alle reddet ombord, og nu begyndte den hårdeste tørn, nisserne i deres liv havde været ude for. De skulle nu ro den tunge flåde mod blæsten. Ja, det var en næsten umulig opgave, for flåden drev i en helt anden retning. Den skylledes ud over det oversvømmede dige, og ud på det åbne hav kom den. Det lykkedes dog nisserne at påvirke sejlretningen en smule. Flåden holdt sig langs kysten, og mange kilometer fra øen ramte den næste formiddag en landtange. Harerne og nisserne sprang nu i land. De var næsten 30 kilometer fra gården, så de havde en lang tur foran sig. Hen under aftenen nåede de hjem. Masser af varmt vand stod parat til nogle varmende bade, og derefter gik nisserne i seng.
For første gang i deres liv sov de en hel nat og næste dag med. Men anstrengelserne havde været umagen værd, og det var ikke mindst harenes opfattelse. De var heldige, de blev reddet. Ja. Skulle vi skal have en lille nisse rejste. Ja. Jeg tror det. Han var ude på havet. En lille nisse rejste med ekstra post fra land til land. Hans drøm, det var at hilse på verdens største mand. Han kom til Stormogulen, og der var kæmpekålen bor. Men mellem alle kæmper, ham tyktes ingen stor. Der gik han ned til havet og stirrede i det klare vand. Han smilte til nu havde han set den største mand. Tegninger, som vi skal snakke om i dag, og som vi har fået ind i studiet. Og der er kommet, hvor mange er der kommet? Hvor mange har vi med i dag? 3 ser det ud til. Den ene tror jeg er dobbelt, tror du? Jo, 3. Og det er jo ikke ret meget, selvom der allerede hænger nogle stykker, så gør nu noget ved det rundt omkring. Men den første, Lonnie, vi skal se. Hvad er det for en? Du viser det i kameraen, den. Sådan. Og det, så må du godt lige kigge på den selv, for du skal lige fortælle os lidt om, hvad det er for en. Nisse. Jamen, er det sådan en rigtig almindelig nisse? Ja. Er det ikke, det ser ud som om, det er sådan en, der har lavet en jeg tror, vi skal gøre sådan her. En klovnemaske eller sådan noget på. Er det ikke det? Er det ikke det? Jo. Ja. Og så en moderne jakkesæt, kan jeg se. Og hvad er det, nisserne går med i vore dage? Hvad? Sløjfe. Hvad? En sløjfe på halsen? Det gør nisser det? Har du set en nisse med en sløjfe på halsen? Nej, det er da sjovt. Det er muligt, at nisserne kommer til at se sådan ud i fremtiden. Det ved man jo aldrig. Især hvis det er faren, der moren, der skal være nisse, så skal det være. Glem det til den her, ikke sådan. Den hænger vi op, vi lægger den lige over til dig. Og så kigger vi på den næste. Det er en stor en. Hva? Du skal lige vise den til seerne, ikke Lon? Og det er lige før, du kan fortælle, hvad det er. Vi er nødt til at køre sådan ligesom en tegnefilm, ikke? Frem og tilbage. Sådan. Og hvad er det for noget? Der står også noget oppe i hjørnet, som kan være svært at se. Nu, vi venter nok. Mor. Hvad står der? Jeg kan ikke høre, når du må tale lidt højere. Der står mor. Julemanden er kommet, står der. Hvad? Er det, det må være julemanden, der kører der. Hvad? Den er meget flot. Og hvor mange rensdyr er der? 4. 4 rensdyr. Det viser du også lige. 4 flotte rensdyr. Godt. Det var flot. Den hænger vi også op om lidt, når vi nu er kommet igennem. Den holder du holder fast på tegningerne, ikke? Ja, det er godt. Og så kommer den sidste her. Og det er en meget speciel juletegning også. Du vender den omgang, og så ser vi på den. Hvad er det dog, Lonnie? Nej, lastbil. Det er en lastbil, og hvad tror du? Hvad står der der? Der står 516 kroner, står der. Må den ikke mindre kilo, eller sådan noget. Den kan bære på hjulene. Hva? Og det er Martin Olsen, der har tegnet den. Hvis du holder den sådan. Så jeg tror, at det ligner sådan en, der kommer med julegaver. Hva? Men jeg ved ikke, jeg har hørt nogle rygter om, I ved godt, over på Christiansborg, der er nogle forhandlinger i øjeblikket om forskellige indgreb, man vil lave. Det har jeg hørt, at jeres far og mor snakker om, ikke? Og et af de indgreb går nemlig på, at jeg er ikke helt sikker på, at det bliver gennemført, men det kan vi så snakke om i morgen, at det bliver forbudt at give børn julegaver i Danmark i 1985, fordi vi skal spare så meget alle sammen. Men det skal jeg lige prøve til i morgen og se, om jeg kan finde ud af, om det er rigtigt. Det ville jo ikke være så godt, hvis statsministeren sagde, at nu må børnene ikke få julegave, fordi vi skal spare i Danmark. Hvad mener I om det forslag? Det er åndssvagt. Jeg ved ikke, som sagt, jeg har heller ikke sagt, jeg ved ikke rigtigt, om det er helt rigtigt, men jeg skal få undersøgt det. Men nu skal vi over til dagens historie, og vi skal høre noget om nisserne, og Mona er klar med nisser i hverdag og fest. Sådan. Jeg skal kigge. Nu skal I se. I kan huske, i går, der sluttede vi, hvor vi havde fået noget at vide om nissernes hue. Og den var ikke ligesom vores hue, som vi sidder med her. Vores hue, vi har her, er jo, tom indeni. Den er jo sådan bare af stof.
Kan I huske, hvordan nissernes hue var? Ja, den var sådan helt fyldt ud. Og så bliver den jo selvfølgelig slidt, men så lægger de et nyt lag filt udenpå. Nisserne undværer aldrig deres hue. Kun i nødsfald, kan I huske, vi snakkede om det. I fald der kom et rovdyr og snuppede den, så kunne nissen finde på at lade sin hue blive tilbage for at redde sit liv. Men ellers har nissen altid en hue på. Vi går videre i bogen, for nu får vi noget at vide om. Her kan I se et skelet. I har set skeletter på tegninger og andre steder har I også set, hvordan et skelet ser ud. Og der kan I godt se, det ligner meget et ganske almindeligt skelet. Men hvis nu du skulle sige noget, der er lidt anderledes, Mia, hvad kunne det så være? Ved du ikke det? Vil du se det, Niklas? Det er et nisseskelet, det er rigtigt. Er det ikke? Jeg synes, det er sådan ligesom lidt kort, og hovedet er lidt stort i forhold til resten af skelettet. Det er sådan det eneste, jeg lagde mærke til. Men så er der noget, vi får at vide. De ribben, vi har her, der har nissen 8 par, mens mennesker kun har 7 par. Og dem, der sidder hernede for neden, der er nogen, der sådan sidder løs. Der har nissen 5, og vi har kun 4, så der er igen en forskel. Og så fortæller ham, der har lavet bogen her, som altså har haft god kontakt med nisserne, at vi kender jo det der med, at i naturen vil naturen gerne lave en stor udgave og en lille udgave af tingene. I kender en gås og en and. Vi kender en hest. Hvad er så den lille hest? Hvad hedder den? Ja, nej, det er, når det er et barn, men en lille udgave af en voksen hest. Pony. Ja, det var rigtigt. Og hvis vi skulle kigge på for eksempel en mus, hvad er så den store udgave af en mus? Hvad ligner meget en mus? Ja, det er rigtigt. Så vi kender godt det fra naturen, at den kan godt lide at have, når det er noget, der er godt, så har den en stor udgave og en lille udgave. Og nissen er altså den lille udgave, og vi må jo så være den store udgave. Ja. Så har det, nissens muskler er ligesom vores. Hvor har vi nogle muskler, vi i hvert fald kender? Det var rigtigt. Ja, nemlig. Det er dem, som stærke mænd gerne vil vise. Men vi har også nogle i benene. Hvor er de henne? Er der en, der kan prøve at tage? Ja, dernede under knæet på bagsiden af benet. Og det har nissen også meget stærke muskler. Og den har 2 slags, og det har vi ikke. Den har både noget, der hedder røde muskler, og så har den de hvide muskler. Og de hvide muskler, dem bruger den kun, hvis den sådan lige pludselig skal starte, og nu skal det gå stærkt. Så sætter den de hvide muskler i gang, og så kan den komme afsted ligesom et lyn. Og her kan I se på billedet, der er sådan vist, hvornår nissen kan have brug for at komme afsted sådan meget hurtigt. Og det, hvad er det, der er på billedet der, Michael? En kat. Ja, så der kan han i hvert fald have brug for at slippe væk. Og så er der et sjovt lille billede, hvor der står, at nissen kan altså vrikke med ørerne. Og det kan han sådan rigtig for alvor. Er der nogen, der kan vrikke med ørerne? Er nogen af jer? Nej. Nej. Er der nogen, der kender nogle voksne, der kan vrikke med ørerne? Gør du det? De er fætter. Kan han det? Ja. Ja. Men bare en anden også. Jeg kan også. Ja. Min farfar. Han kan også vrikke med ørerne. Ja. Men det er ikke meget, vi kan. Vi bladrer igen, og her kan I se, at de muskler, nissen har, dem kan han altså udnytte vældig kraftigt. Han har faktisk 7 gange så stor styrke, som mennesket har. Selvfølgelig i forhold til, hvor lille han er, det er klart. Her kan I se, at han løfter sådan en kæmpe gren. Hvis der stod et menneske der, så ville grenen jo ikke være ret stor, vel? Men hvis vi skulle løfte en gren, der fyldte, ja, hvad er den her, 3-4 gange så stor som vores krop, så tror jeg heller ikke, vi kunne løfte den. Det kan nissen altså. Noget, der er sådan meget stort, det kan den sagtens klare. Her har vi nogle billeder af hvor det er meget teknisk, det vil vi gøre ret kort, hvor de fortæller om hjertet og hjernen og øjnene og alt muligt. Og det lader altså til, at nissen har været heldig. For det første har den et stærkt og et stort hjerte. Den har en større hjerne, end menneskene har. Nissen ser bedre, end vi gør, og den er udstyret ligesom nogle af rovfuglene, så den kan se om natten. Og så er nissen også heldig med noget andet. Det kunne vi i hvert fald godt bruge en gang imellem op i timerne. Nissen kan lade være med at gå på toilettet en hel dag. Han kan nøjes med at tisse 1 gang om dagen. Det må jo være svært praktisk. Nissen lugter også meget
bedre, end vi gør. Altså, lugtesansen er bedre, end vores er. Han kan lugte, ja, selvom det er 5 timer siden en ræv er gået forbi, så kan han alligevel lugte det. Nissens smag af sans er også noget bedre, end vores er. Og han kan føle med sine fingre meget tydeligere, end vi kan med vores. Så bladrer vi igen et stykke, og her kan vi se et meget fint billede, og det eneste, jeg kunne finde af dyr herpå, det er et rådyr, der står derovre. Kan I også se det? Det er sådan en skov. Og vi mennesker, hvis vi gik en tur her, så ville vi måske få øje på rådyret, hvis vi kiggede os godt for. Og jeg har kigget billedet grundigt igennem, og jeg kan ikke se noget. Kan du finde noget der, Michael? Det kan jeg. Kan du se andre ting? Ja, det var det rådyr, der var der. Men hvis du var en nisse, så skulle du se, det er nemlig sket at se. Det er det, nissen ser. Udover rådyret, som den helt tydeligt kan se, så kan den kan se, føle og lugte alle de spor der. Det er grævlinger, som har gået forbi, og der har gået en rev, en hundrev har gået der, og så er der en hanrev, som har gået og gjort sig til for hende, se hvordan han har svinget frem og tilbage. Det kan nissen se. Den kan lugte det og føle det. Den kan vide, at de har været der. Det der spor, hvor det sådan er gået zigzag, det er en hare, som sådan har sikkert siddet lidt på bagbenene og nippet lidt og gjort ved. Ja, og så har nisser en ting, som vi ikke har. Den kan have forbindelse med nisser, som er meget langt væk, hvor den ligesom kan advare dem. Ja, nisser behøver nemlig slet ikke telefon, fordi hvis de vil advare nogle nisser, der bor langt væk, om at der er uvejr på vej, så kan de bare sende deres tanker afsted. Og så modtager de andre nisser det og kan mærke, at nu er det altså med at trække indendøre. Sådan. Det var det, vi skulle vide i dag. Så skal I morgen høre noget om nissernes sundhed og sygdom. Men så skal vi have dagens historie. Og vi skal om tilbage for at se, om vi kan finde den historie, der hører med til i dag. Nissefortælling nummer 4. Det er over fra Polen, tror jeg. I hvert fald. I Krakow fortæller man følgende historie. En ældre kone, Tatiana Ruslanova, hedder hun, var faldet i unåde hos det hemmelige politi. Hun måtte efter sin mands død flytte fra byen, og hun kunne slet ikke få noget arbejde i den landsby, hvor hun nu havnede. Så købte hun en ko, og så begyndte hun at sælge mælk til naboerne. Det var faktisk ikke tilladt. Men der er så mange private koejere i Sovjetunionen. Nå, det er jo slet ikke Polen. Det er Sovjetunionen. Så det var altså helt uoverkommeligt for politi og myndigheder at holde styr på det her. Så derfor gik Tatiana hver dag fredeligt ud i en offentlig skov og lod sin ko græsse. Så gik hun hjem, malkede den og bragte så mælken ud til naboerne. De betalte hende en god pris for den friske komælk. Men på vejen hjem fra skoven havde hun et ganske bestemt ritual. Et ritual, det er sådan noget, man plejer at gøre. Se, på et bestemt sted stod der hver dag en lille spand. Den fyldte hun med mælk. Hun havde en mistanke om, hvis spanden var. Men hun havde aldrig set spandens ejer. Men som Tatiana rigtig havde gættet, så var det en nisse, der hentede mælk til sig og sin familie på denne måde. Nissen boede under en træstamme, tæt derved, sammen med sin kone og sine 2 næsten voksne sønner, som var 89 år. I husker nok nisser, de børn til de næsten 100. Men en aften faldt Tatiana. Hun faldt lige foran sit hus, og hun brækkede anklen. Hun slæbte sig indendøre, men så var det også slut med at flytte sig, for benbruddet gjorde meget ondt. Det lykkedes hende dog at malke koen og fodre den med noget brød. Næste dag opdagede naboerne så, at der var noget galt. Og så blev der sendt bud efter en læge. Han beordrede hende indlagt på sygehuset. Tatiana prøvede nu at tale sin kos sag, men der var ingen, der var rigtig interesseret i at høre om den. Mens hun nu lå og kom sig der på sygehuset, så nærede hun stor bekymring for sin ko. Hvem tog sig af den?
var der overhovedet nogen, som gjorde det. Da hun kom hjem igen 2 måneder senere, så gav koen hende en glad mu som hilsen. For den havde det fint. Naboerne, de var også tilfredse, for de havde fået deres mælk hver eneste dag, selvom Tatjana havde været borte. Og der lå en større sum penge til hende som betaling for mælken. Tatjana havde mistanke om, hvem der havde hjulpet hende. Og se, den her gang, der fik hun bekræftet sin mistanke. Pludselig stod der 5 nisser i hendes stue, og de lovede hende, at de nok skulle tage sig af koen, indtil hun blev helt rask. Og på billedet, der kan I se, hvordan det kan lykkes en lille nisse at malke en ko. Og det er helt sikkert kun noget, der kan lade sig gøre, fordi koen er glad for nissen og nissens hjælp. Så tror jeg, vi skal synge den sang, vi øvede med nissefar og nissemor. Kan I huske den? Ja, det er den, der går på melodien I en kælder sort som kul. Den vil Kenneth starte. Nissefar og nissemor, nissedreng og pige, nissemad og nissebord, nissefolkets rige. Nisser store, nisser små, nissebørn med træsko på, klip, klap, klampe, hør hvor de kan trampe. Røde buer, strømper, grå, nisser små og store, hen om juletræet gå, se hvor de sig morer. Skægget hvidt og trøjen rød, ej hvor gamle nisse er sød. Klip, klap, klampe, hør hvor de kan trampe. Rissen, grød og flæskesteg, juleknas og gaver. Alle nisser ønsker sig, mens de muntre traver. Nisser store, nisser små, nissebørn med træsko på. Klip, klap, klampe, hør hvor de kan trampe. Med nogle tanker om at lave indgreb fra regeringens side omkring vores julegaver. Og Jette, som jo står for nyhederne i denne her uge, i hvert fald på TV Bornholm. Har du hørt noget om det? Ja. Det er klart, når politikerne vil spare, så skal det også gå ud over børnene. Og børnene, de får nok ikke nogen julegaver i år, for det bliver nok forbudt. Det tror jeg. Hvad skulle det hjælpe? Ja, man kan jo spare en masse penge. Børnene, de plejer at få frygtelig mange julegaver. Næsten for mig. Jeg synes ikke også, det vil være en god idé, hvis I ikke fik nogen julegaver. Ja, det er vel egentlig også sådan, at børn har vel legetøj og alt, hvad de skal bruge. Børn har næsten alt, hvad de skal bruge, og mere til sten. Altså, hvis der endelig skal spare, så synes jeg også, det var på tide, at det gik lidt ud over børnene. Ikke? Nej, men altså, er der nogle sådan helt klare forhandlingsresultater allerede nu? Nej, det er der ikke. Altså, de kan jo aldrig blive enige, politikerne. Men, og det kommer an på, det er jo, om det bliver flertal for, om børnene ikke får nogle julegaver, om der ikke må købe julegaver til børnene, og om alle legetøjsforretningerne skal lukke, ikke? Det kommer an på, men det er man altså ikke helt sikker på endnu. Og det må være noget, der hjælper mig, for jeg læste her forleden af i Politikken, at hvert barn i Danmark får for over 600 kroner legetøj. Ja, er det ikke rigtigt? Er det ikke meget for børn at få for over 600 kroner legetøj om året? Nej, det gør jeg ikke. Vil det være kedeligt ikke at få nogen gaver? Ja! Men altså, som sagt, der er jo ikke noget besluttet nu, vel? Nej, der er ikke noget besluttet. Det kan jo være, at politikerne beslutter, at julegaven skal være, at børnene må få julegaver. Ja, men hvis der kommer noget nyt, kommer du tilbage og fortæller os det? Så kommer jeg og fortæller det. Det er godt. Tak skal du have, Jette. Og vi skal vist over til Kenneth, som har dagens tegninger klar til os. Ja, vi har jo fået nogle flere, men vi har valgt 3, og vi kan jo ikke hænge alt op sådan og snakke om det, så tager det flere timer. Jeg ved ikke, vil du fortælle, hvad vi ser på den? Så kan du lige prøve at holde dem op også, så folk kan se det. Hvad er det? Det ligner en klovn. Ja, men stadigvæk en nisse, ikke? Ja, fordi han har hue på og træsko. Og så har han været ude i noget koldt vejr, eller sådan noget. Ja. Han har en rød næse. Ja. Eller også har han ligesom ham her. Han er lidt speciel, hvis du lige prøver at se.
Der står Joho og en hel kasse rom. Så der må have været meget koldt, siden han har måttet drikke rom. Tror du ikke det? Jo, men han har alligevel hue på. Han har også hue på. Jeg tror, det er en punkernisse. Tror du ikke det? Han ser lidt speciel ud. Og så har vi en lidt mere traditionel en. Det ligner et næsehoved. Et næsehoved, det tror jeg også, det er. Skal du lige vise det op også? Ja. Og vi har som sagt fået flere tegninger end de her. Vi vælger nogle ud, fordi nu begynder vi at drukne i tegninger, men stadigvæk send bare ind. Fordi vi skal jo have alle væggene pyntet rigtig godt op, ikke? Og så skal vi over til Mona. Ja. Og noget nissehalløj. Det skal vi. Og vi har i dag jo den 5. december. Og vi skal lidt videre, fordi det er godt hver dag at lære en lille smule nyt. Og vi skal hver dag lære lidt om nisserne, og jeg synes, vi ved meget nu. Og vi har i går hørt vi noget om, hvordan nisserne de kan se mere end vi kan, fordi de kan føle og lugte og se og høre bedre end vi kan. Men nu skal I høre, fordi nisser kan jo også blive ramt af sygdomme, ligesom vi kan. Heldigvis bliver de ikke ramt af så mange og farlige sygdomme, som vi gør. Men når de bliver syge, så har de det jo lige så slemt, som vi har. Og der er nogle af jer, der lige for nylig har været syge, så I ved godt, det er ikke så rart at være syg. Nisser, de kan blandt andet, fordi de altid er ude i alt muligt vejr, så får de sådan noget, nemt får de noget gigt. Er der nogen, der kender nogen, der har gigt? Ja, min mormor. Ja, det er sådan noget, man får, når man bliver ældre, og kan I huske, hvor gamle nisser sådan cirka bliver? Cirka 400 år. Ja, så I kan godt se, at de kan gå og døje med gigt i mange, mange år. Og det kan de gøre noget ved. De har en gul blomst, som de finder der, som de bruger og smører. Den laver de noget salve af, og så smører de sig med det. Og så laver de noget suppe af brændenælder. Vidste I, man kunne gøre det? Ja, det er nemlig rigtigt. Brændenældesuppe skulle være meget velsmagende. Har du smagt det? Ja. Der kan du se. Og det skulle altså hindre, at man blev plaget af gigt. Hernede kan I se en blomst, det er hyldebærblomsten. Og den bruger de, når de skal undgå at få influenza, eller i det hele taget få sådan slim ned i luftvejene og sådan blive forkølet. Så bruger de at lave en te af hyldebærblomsten, og det drikker de. Hvis de har ondt i maven og har tynd mave, det kender I alle sammen godt, hvis man har fået spist for meget, så man har ondt i maven og dårlig, så tager de valmuen. Ved I, hvad farven valmue har, når den står som blomst? Rød. Ja, det er rigtigt. Har du så set det her? Ja. Det er, når den er færdig med at være blomst, så sætter den sådan en frøkapsel. Og der knuser de altså den, og så laver de også noget te, og så undgår de at få ondt og tynd mave og ondt i maven. Her har vi en nisse, der ligger i sengen. Han har svært ved at sove. Og det er ikke noget, han behøver at have, for han kan gå op og drikke sig noget kamillete. Er der nogen, der kender kamillete? Ja, jeg har smagt det over i Tyskland. Det smagte det. Det kan du ikke lide. Man giver det meget til små børn, hvis de er urolige og har svært ved at sove, så det har I hvert fald alle sammen fået, da I var helt små. Og det bruger nissen altså til sådan en slags sovemiddel. Og der er en plante, der hedder fennikel, og den bruger han altså til noget meget skægt. Prøv lige at se på musen der, Brian. Hvad gør musen? Spiser. Nej, det gør den ikke. Det kommer så ikke på munden. Ja, den holder sig altså for næsen. Ja. Det er altså fordi, at nissen der, han er kommet til at slå en lille brud. Og den lugter nok ikke alt for godt. Så musen, den står der og tænker, pyha. Så hvis man har sådan en mave, så ved nissen altså også, hvad han skal gøre ved det. Så spiser han lidt fennikel, og så er der ikke nogen problemer mere. Til gengæld, hvis han har svært ved at komme på WC, så spiser han nogle mælkebøtter. Og hvis det er sådan, at han begynder at blive rigtig gammel, så ved I, at man kan få noget, der hedder overforkalkning. Det er sådan en gammel mands sygdom. Og det kan de forhindres ved at spise noget fra sådan et, der hedder en 1000-gylden. Der er også en